Ja, her live. Fin Form har i dag 2 centre. De ligger sådan cirka 10 minutters kørsel fra hinanden. Og det her, det er Bellinge Center. Lad os prøve at gå ind og se, hvad de kan tilbyde her. Når man kommer ind i centret, er der en modtagelse, og der er også et område, hvor vi har dækket op, så der kan siddes og drikkes kaffe i stor stil og hygges. Der er også en automat, hvor man kan købe forskellige produkter, og der er selvfølgelig også en kaffemaskine, som betyder, at man kan til enhver tid tage en kop gratis kaffe. Så det her område er et rigtig vigtigt område for os, for det sociale del, som er en stor del af at være medlem i Fin Form. Lad os prøve at gå ind og se inde ved siden af her. Herinde har vi en sal, som vi bruger til medlemmerne kan benytte den, som de vil. Den står til rådighed hele tiden, så når der ikke er hold herinde, så kan man træne selv. Og som man kan se, så udstyret sådan en plads på gulvet, fordi der skal være plads til at køre hold. Men der er også en masse funktionel træningsudstyr, så man kan gå ind og træne almindelig funktionel træning. Men herinde har vi også dans, og vi har pilates, og vi har yoga, og vi har cirkeltræning, funktionel træning, alle mulige forskellige hold i løbet af dagen og i løbet af hele ugen. Så det foregår i den her sal. Vi har en sal mere, som er nede i kælderen. Der går vi ned om et øjeblik, og der har vi vores cykelsal. Lad os prøve at gå derned. Hernede har vi et rum med 20 cykler. Alle sammen udstyret med wattmåler og skærm. Og det vil sige, at det her center kontra centret i Tommerup har vi lidt mere og lidt bedre faciliteter i forhold til bike og spinning, som vi kalder det, i det her fine lokale her. Så her kører hold mange gange i løbet af ugen på forskellige niveauer, men også på wattmåling, altså watt-timer, men også traditionelle cykeltimer. Så det er et yderligere stærkt produkt, der er her i Bellinge. Vi går op og kigger resten af centret. Og her i det her område, som noget nyt i Bellinge Centeret i hvert fald, har vi en cirkeltræningsenhed, som vi også har i det andet center i Tommerup. Og det er her, man går ind og træner efter uger, det vil sige, når den er grøn, så træner man i en maskine, når den er rød, så skifter man den til den næste. Så her kan man køre cirkeltræning hele tiden. Udover det er der en del cardioudstyr, og det er også koblet op til internettet, så man har mulighed for at se YouTube-film, mens man træner, eller køre på interaktive ruter ude i naturen. Udover det har vi baderum, som er kabiner, så det kan være en fordel, det kan være en ulempe. Det er meget privat, men der er ikke så stor kapacitet, men det foregår derinde. Herinde har vi vores styrketræningsafdeling, og det er her, vi har alle vores styrketræningsmaskiner, som er forholdsvis nye. En stor serie af Technogym-maskiner, hvor vi har en stor variation til overkrop og underkrop, og nede i enden hernede har vi frivægtsafdelingen, hvor vi har håndvægter, squatstativer til funktionel træning osv. Så et lille fint center her, som er vældig hyggeligt, og jeg håber, vi kan se dig hernede en dag også som medlem.